Velkommen til en meget travl mand i disse dage, René Sørensen. Det var dig, der opfandt klaphatten. Hvor gammel var du, da du gjorde det? Jeg var 24, og det var i 84. Ja, så det er nogle år siden. Ja. Men 24 år. Og du har så selvfølgelig taget et par eksemplarer med herind, som vi sidder med her på hovedet. Har du kronede dage i øjeblikket? Ja, det har jeg. Og det har jo nægteligt været lidt stille de sidste år. Og nu når der er gang i landsholdet, så er der også gang i klaphatten. Nu siger du, at du er en forsigtig mand. Nu ser du ikke sådan overforsigtig ud, når du er den der på hovedet. Synes nærmest, du ser fjollet ud. Hvem er det egentlig, der har dem på hovedet? Altså, jeg så gerne, at alle tilskuere i Idrætsparken havde en klaphat på. Det kunne være et skægt syn, og selvfølgelig så tjener jeg jo penge på det. Hvis jeg skal kunne mærke det på salget, så skal det ud over dem, som interesserer sig ekstremt meget for det. Så det skal være, når alle, som har alle mulige andre interesser, lige pludselig bliver så begejstret for den indsats landsholdet. Og så springer de ud i sådan en klaphat der til hjemmehygge. Ja, så er klaphatten nem, fordi den signalerer sjov og skæg.